Vendsyssel-assistenten Jens Bertelskov mener, og nordjydernes start på foråret har gjort, og de nu må regnes med i kampen om den direkte oprykningsbillet til Superligaen næste år. Vendsyssel hentede i weekenden 1-2-1 sejr over HB Køge, og nordjyderne er nu blot 2 point efter førerholdet fra Vejle i toppen af første. Assistenttræner Jens Bertelskov erkender, og man har lagt mærke til de svingende resultater blandt rækkens andre tophold, og Vendsyssel bør regnes med til det sidste, når oprykningspladserne skal findes senere på foråret. Vi lægger selvfølgelig mærke til, hvordan resultaterne flasker sig. Og vi kigger på tabellen efter hver spilrunde, men så heller ikke mere end det, vi har da lagt mærke til, og de øvrige tophold ikke præsterer helt stabilt, og vi har spillet sin position, hvor vi er et af de hold, man må regne med, siger Jens Bertelskov til Nordjyske. Der venter nordjyderne et vigtigt opgør skær torsdag, når rækkens aktuelle tredje plads, Esbjerg, kommer på besøg. Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu.